Hej, Christian fra Cykelgear her. Denne gang der vil jeg fortælle lidt om MIPS. Dem af jer, der har kigget meget på hjelme eller har let efter en ny hjelm, I har nok set det her gule logo, som man ser på rigtig mange hjelme og på vores hjemmeside også, hvor der står MIPS. Der er meget at snakke om det, og der er også lidt tvivl om det, så derfor vil jeg prøve at give en rigtig god forklaring på, hvad MIPS er og hvorfor det er en god idé at vælge en hjelm med MIPS. MIPS er sådan set meget enkelt, men det kan være en lille smule kringlet at forklare. Men jeg prøver lige først med hjelmen her, og så får jeg også en lille video fra MIPS selv. Det i sin simpelhed er, det er en inderskal, der er delt fra yderskallen. Så det vil sige, at når hjelmen får slag, hovedet får slag, jamen så giver den her inderskal sig fra yderskallen. Man kan forestille sig det lidt bedre, at man har to hjelme. Når den ene den så får slag, jamen så giver den sig på den måde her i inderskallen og absorberer derfor ekstremt meget af slaget. Jeg viser lige en video fra MIPS selv. I videoen her der kan man se, jamen, at hjelmen den falder ned og får slag, og så tager yderskallen, den giver sig altså fra inderskallen, som man kan se, og på den måde tager en rigtig, rigtig stor del af slaget. Det er i al sin enkelhed det går ud på. Man kan se i hjelmene, som i den her for eksempel, den har det her gule, den gule inderside. Der er også nogle af hjelmene, der er lidt mere simple, har en klar inderside, men man stadig med de her gule prikker, så man ikke er i tvivl om, at ens hjelm den har MIPS-systemet. Er det så en god idé, og er det pengene værd? Ja, det synes vi helt klart herfra. Ikke fordi, at vi gerne vil sælge en hjelm, der måske er 100 kroner dyre, fordi det er oftest i den størrelsesorden. Men alene det, at alle de store hjelmproducenter, de har taget det her MIPS-system til sig og laver alle deres populære hjelme og mange af deres nye hjelme osv. osv. med MIPS-systemet. Her der har vi f.eks. Bell, Shiv, Abus og Laser, som er fire af de absolut største producenter. Alle sammen laver hjelme med MIPS. Håber I... Jeg har helt styr på MIPS nu, og ellers så er I altid velkommen til at skrive til os, og ellers besøg vores hjemmeside ud i filteren ude til venstre, der kan I jo vælge. Jeg vil gerne se alle hjelme med MIPS, og så får I vist dem. Så det er simpelthen så simpelt at vælge MIPS inde på cykelgear.dk. Det er det herfra.